lever vildt både i Norge og Sverige. Der er i hvert fald los i Sverige, det ved jeg. Det ved jeg fra min kære far. Ja, min kære far har boet i Sverige, så han ved sådan nogle ting. Søster kommer der med en lille afgang. Der kan man dele på nettet med den populære app. Ja, hun kommer også til psykiatrijob med. Prøv at lægge skærm hende. Der er en del af muligheden, der er film som mulighed. Fotos. Ja. Musik. Kan du prøve at se? Eller e-bøger. Ja, det er det.